Hej og velkommen til Musiklærerne. Hos os kan du få musik- og instrumentalundervisning i hele Danmark fra engagerede, uddannede og højt kvalificerede musiklærere. Vi er en del af byens musikskole, en godkendt folkeoplysende forening, og derfor er vores undervisning fritaget for moms. Det gør det billigere og mere tilgængeligt for børn, unge og voksne. Sådan fungerer det. Når du tilmelder dig, køber du en hel sæson på 34 lektioner, typisk fra august til juni. Du får 4 lektioners prøvetid, cirka 1 måneds undervisning. Så har du mulighed for at tjekke, om det hele passer dig. Og hvis du vælger at fortsætte, har du en fast ugentlig tid gennem hele sæsonen. Du booker din tid direkte hos læreren, så er det nemt og enkelt, og du har garanti for, at læreren er kvalificeret og dedikeret. Vi tror på, at musik kræver tid, trygge rammer og kontinuitet. Derfor giver en hel sæson dig ro til at lære, udvikle dig og blive bedre uden forstyrrelser. Hvorfor vælge os? Fordi vi har fælles gennemsigtige vilkår for både elever og lærere. Fordi vi værner om stabilitet, kvalitet og fællesskab, så du ikke kun lærer musik, du bliver en del af et musikalsk miljø med andre elever. Fordi du får undervisning uden moms, og dermed mere musik for pengene. Hvis du er nysgerrig og vil vide mere, hvordan du tilmelder dig, hvordan det fungerer, eller hvilke lærere der passer til dig, så skriv til os. Vi hjælper dig gerne videre.